Værsgo at tage plads igen, og velkommen til Boost 2, som er næste tale i den serie, som vi gik i gang med sidste søndag. Prøv lige at sige Boost. Boost. Det er et ord, som måske ikke er så dansk, og så alligevel, så følte jeg i hvert fald, at jeg fik en lille påmindelse om, at det her engelske ord efterhånden er blevet adopteret i det danske. Det skete, da jeg efter gudstjenesten sidste søndag lige tømte postkassen på vej ind i indkørslen, og i bunken af reklamer og brev, så var der et enkelt brev fra UC. Og det så sådan her ud. Overskriften for mere fart på Ribevej 27. Ramte mig lige og fangede min opmærksomhed. Det elsker fart. Så jeg tænkte, hvad er nu det? Og så midt på brevet, så stod der, dit hjem er særligt udvalgt til at få et boost. Amen, tænkte jeg. Og det skulle jeg selvfølgelig lige sige ud i rummet, og så begyndte jeg at prædike lidt videre derhjemme og sige, hey familie, woo, vi er udvalgt til at få et boost. Halleluja. Det ord, hvis du er gæst, det betyder pris Herren på fremmedsprog. Vi har brugt det en del i dag, så jeg tænker, hvis du er her for første gang, så må det være lidt volapyk, men det er altså hurra for Jesus, kunne vi sige. Hurra for Gud. Så er det her ord boost altså kommet godt ind. Jeg kunne ved at læse det brev, der forstå, at jeg kunne få et boost af vores opkobling derhjemme, vores internet. Og de skriver blankt, lægger det ud på bordet, I har ikke et særligt godt internet. Og hvis jeg spurgte i rummet, det er lidt sløvt, det er lidt træt. Når der kommer store billeder, eller film skal downloades eller andet, så er det lidt tungt. Og hvorfor vidste jeg bare, at det her det var en hilsen fra himlen? Jo, for der stod 777 i telefonnummeret. Der stod jo ikke 666. Nej, jeg tror. Der var et boost i det her, jeg kunne få, hvis jeg ringede på et bestemt nummer, og så kunne jeg høre lidt mere om, hvordan jeg altså kunne gå fra 7 megabit til 42 megabit og få hastighed. Det har givetvis kostet mig penge, hvis jeg gjorde det her. Men jeg tænkte, der har vi næste søndagsprædiken. Fordi, kære ven, du er udvalgt til at få et boost. Din forbindelse til din himmelske far, den kan blive boostet. Og du kan opleve her, den her søndag de kommende dage, at Jesus han sætter skub og løft og forøgelse i dit bønsliv. Det er det ordet boost betyder. Så det vi i virkeligheden drømmer om, det er at vi alle sammen får et fællesskab med vores far i himlen. Hvor vi har konstant opkobling. Online overalt. Hvor vi hele tiden er i forbindelse, trådløst netværk. Amen. Så det er ikke bare her på et bestemt sted, vi dyrker Jesus og har fællesskab med ham. Nej, vi er hele tiden koblet op. Det virker indendørs, det virker udendørs, det virker her på stedet, det virker hjemme i dit hjem, det virker i din bil, på din cykel, i bussen, det virker når du er på café, det virker i biografen, det virker overalt i dit liv. Uanset hvor du er, så kan du altid henvende dig til Gud, din far, i bøn. Kan du sige amen til det? Det er et andet udenlandsk ord, som betyder, det er sandt. Nu er det ikke sådan, at jeg i dag har tænkt mig at stå og sige, vil I ikke nok bede lidt mere til jeres himmelske far? Jeg synes, det vil svare til, at jeg tog 50 millioner kroner, fordelt på 400 checks af 120.000, så de bliver uddelt ud i infobaren her bagefter, og så brugte en halv time på at stå og sige, vil I ikke nok gå ud og hente dem? Please, vil du ikke nok hente din gratis check på 120.000? Fordi tænk, kære ven, vi kan henvende os til himlen, så jorden skaber. Vi kan være sammen med vores far i himlen, når som helst, hvor som helst. Han har åbnet Jesus Kristus en ny og levende vej. Og vi kan gå derind, hvor ypperstepræsten alene måtte gå ind en gang om året. Der har vi fri entré. Kæreste venner, der er ikke brug for så meget motivational speaking. Vi vil bare så gerne videre i vores bønsliv, er det ikke rigtigt? Vi vil gerne have fællesskab med vores himmelske far. Du er online, din himmelske far, det har Jesus sørget for. Korset var mobilmasten, der forbandt Guds faderhjerte med dit hjerte ved Helligåndens kraft. Og du kan opleve enten at få den genstartet eller nystartet, hvis du er ny i troen, eller få den fordybet. Og det, jeg har lyst til at tale om i dag, det er, hvordan den her forbindelse kan blive sådan en bredbåndsforbindelse. Hvor du ikke bare har en type meddelelse, du sender afsted, så nu fik jeg sendt min ugentlige bønneliste til Gud. Men du kan opleve en gensidig dialog med Gud, du kan opleve at få billeder, du kan opleve at høre ham tale, du kan opleve forskellige måder at bede på. Vi har sagt, den her boost-serie, den deler vi op i hjerte, det talte vi om sidste gang, om hvorfor bøn.
Vi talte blandt andet derom, at vi ikke inden for performancebøn og præstationsbøn, fordi vi så i Jesu ord, at det handler ikke om at lave et show-off, når vi beder, og få andre til at se, vi beder. Det handler heller ikke om, hvor mange ord vi kan bruge, når vi beder, men det handler om relationsbøn, at vi taler med vores far i himlen og er i fællesskab med ham. Så i dag så handler det om hovedet, hvad er bøn, og næste søndag om vores hænder, hvordan beder vi. Så dagens budskab i dag, det er altså noget med hovedet at gøre. Og jeg håber, du er her både med krop og med hoved. Er der nogle hjerner til stede? Okay. Det er godt at have en hjerne, og det er godt at bruge den gerne. Vores forståelse af bøndens bredde kan hjælpe os med at opdage begrænsninger og booste vores bønsliv. Og når jeg har undersøgt i Guds ord og gået til kilden, og ligesom i den her uge spurgt Jesus, hvad er det, du vil gøre i mit bønsliv? Så er det som om, han har åbnet mine øjne for nogle begrænsninger, jeg har haft, når jeg beder. Og det er det, jeg gerne vil tage jer med ind i dag. Nogle ting, jeg har lagt mærke til i Bibelens ord, som jeg håber også kan være et boost i dit bønsliv. Og noget af det, som har ramt mig meget, det finder vi et vers i Efeserbrevet kapitel 6, vers 18. Så hvis du har Bibelen med, kan du lige tjekke, hvis du har den på din telefon som app, slå op der på hverdagsdansk eller gammeldansk, eller hvad du har den til. Det er op til dig. Men så gik alt lys ud her. Ja, vi skal have boost. Boost af multimediet. Bum. Der er et ord i Efeserne 6, 18, som jeg gerne vil tale ud fra. Og det er det her ord, hvor der står på engelsk, og det var nemlig min NIV-oversættelse, jeg fandt det. Der står, and pray in the spirit on all occasions with all kinds of prayers and requests. Så der står i virkeligheden i det her vers, hvis vi direkte oversætter, og bed i ånden ved alle anledninger og med alle slags bønner og anmodninger. Det kommer ikke helt tydeligt frem i den af dronningen autoriserede bibeloversættelse, men det gør det altså i denne, at der står således, at vi skal bede med al slags bøn. Der er altså forskellige slags bønner. Så hvis du i dag er kommet og har et bønsliv, hvor du tænker, bøn for mig, det er bare at servere for Gud alt, hvad der er på mit hjerte af ønsker og drømme og behov, så har jeg lyst til at sige til dig, nej, der er forskellige måder at bede på. Og når vi forstår, at der er det, og forstår, at Gud gerne vil, at vi skal bede på forskellige måder, så hjælper det os rigtig meget til at booste vores bønsliv. Så jeg håber, at du er klar til at gå ind i Guds ord nu og se på forskellige måder at bede på. Er I det? Alright. Jeg skal bare lige have sådan en mellemtid. Er vi godt? Er vi nede med multimediet? Det kommer. Sådan der. Så gør vi det, som man inden for tv-verdenen kalder at træde i vandet. For jeg vil godt lige have, at I lige ser de her ting. Men hvad med at bruge som pause til at bede? Ja. Og genstarte bønslivet. Så vi kan fordybe det. Skal vi ikke gøre det, Jesus? Tak. Fordi du har noget på hjertet til os i dag. Og tak for, du ved din Helligånd vil booste vores bønsliv her, så vi går fra en ustabil forbindelse, som måske ikke i virkeligheden rummer så mange dimensioner af kommunikation med dig, til vi får bund i det, får bredbåndsforbindelse og fast forbindelse, trådløs forbindelse, det beder jeg om i Jesu Kristi navn. Amen. Så det er altså i dag afgørende for os at prøve at se lidt på, hvad er bøn? Og der er det, Paulus han siger det her ord, with all kinds of prayers. Der er altså forskellige slags bøn. Og her har jeg lyst til at tage Paulus på ordet, og så er jeg gået igennem Nye Testamentet og sagt, åh Paulus, hvor er det, du viser os forskellige slags bøn? Og så landede jeg i en dejlig sætning i 1. Timotheus brev, hvor han giver anvisninger til sin unge medarbejder Timotheus, som er endt som biskop i Efesus. Og så siger han, jeg formaner dig først af alt, prøv lige at sige først af alt, til bønner og anråbelser, forbønner og taksigelser for alle mennesker. Her har vi et eksempel fra Paulus' forståelse af, når vi beder for alle slags mennesker, lige meget hvem du har på hjertet at bede for, så er der altså ikke bare én måde at bede på. Her nævner han fire forskellige dimensioner af bøn. Og det vil jo være dumt at køre 1G, hvis du kan køre 4G. Og her er altså fire forskellige dimensioner, du kan tage ind i dit bønsliv. Den første, som han nævner, det er bønner. Det er ord på græsk.
deisis bliver brugt 18 gange i Nye Testamente, og det betyder i virkeligheden at bede ud af et bestemt behov. Det betyder at få noget eller nogen på hjertet. Og så beder vi til Gud med en følelse af, at det her det er simpelthen vigtigt. Og så begynder Helligånden at tillade os og identificere os med andre og deres følte behov. Og vores bønsliv for passion og hjerte. Jeg ved ikke, om du kender til den der vigtighed og akuthed, når man oplever, det kan være ens barn eller nærmeste ven eller nabo. Man bliver bare ramt i sit hjerte på en måde, som giver bønnen drive. Sådan havde Anna det, som var i templet, der står i Lukas 2 om hende. En dame op i 80'erne, som bad, og der står, det var den her slags bønner. Følte bønner. Bønner med hjertet. Og det er der, Paulus han taler i udgangspunktet om bøn. Den form for disciplin af bøn, som han starter med, det er bønner. Dernæst så går han videre med anråbelser. Det er det græske ord, som betyder en retning i retning af at bede i afhængighed af Gud. Det bliver brugt 36 gange i Nye Testamentet. En slags bøn, hvor vi i hjertet mærker, at det her det går kun igennem, hvis Gud gør et mirakel. Og Paulus siger, den form for bøn skal I have med ind, når I beder for andre. I skal have anråbelser. Dernæst forbønner. Det er et andet græsk ord, som kun bliver brugt 2 gange i Nye Testamente, som betyder at komme til kongen med sit ønske. Med det samme, så vil dem, der har læst hele Bibelen igennem, tror jeg, tænke på Esther, dronning Esther, som havde sit folk på hjerte, og som i flere omgange opsøgte kongen, og han rakte sit gyldne scepter ud mod hende, og det betød, at det var okay for hende at være der, og hun kunne dele sit behov, men hun ventede, hun nøjedes med i første omgang bare at have fællesskab med kongen, og så når den rette timing var der, så delte hun sit behov. Og tænk, vi er som dronning Esther, der har adgang foran kongernes konge, herrenes herre, præsidenternes præsident. Amen. Og det er en form for bøn, vi kan gøre brug af. Den sidste, det er den form for bøn, som Paulus kalder taksigelse. Her er det et ord, som betyder at ofre tak for bøn. Så en samlet opsummering af de her 4 dimensioner eller formater af bøn, som Paulus siger, først af alt formaner jeg jer, kære kristne, kære menighed, til og gør brug af alle de her 4 slags bønner. Lad være med at nøjes med en af dem, men få alle dimensioner med. Det starter altså med en følelse af behov, som kommer som en byrde, hvor Helligånden lægger på dig noget, som han har vist dig. Han skaber en følelse i dig af, åh, det er vigtigt. Du går i bøn for et andet menneske, og du gør det med anråbelser og forbønner. Og så begynder du at bede, indtil du mærker, så nu kommer glæden. Jeg lader mærke til nogle forbedere, som har meget erfaring. De taler på den her måde, vi skal bede igennem. Og så siger jeg nogle gange, hvornår har vi bedt igennem? Når glæden kommer. Så selvom vi ikke har set et resultat, en ændring, så kommer glæden. Fordi Jesus siger, bed om hvad som helst, I skal få, for at jeres glæde må blive fuldkommen. Så glæden er nogle gange noget, vi kan mærke efter. Og når glæden er der, så begynder vi at takke. Nogle gange takker vi også uden glæden, så gør vi det i tro. For at tro, det er ikke bare at tro, at Gud har gjort det, men det er at takke for, at han allerede har gjort det. Så her har vi 4 dimensioner af bøn, som Paulus vægtede og sagde, først af alt, lad nu være med bare at bede, som med et gammelt modem, hvor der kun kan sendes små beskeder. Få nu bredde på jeres bønsliv. Prøv lige at se bredden. Og det ser ud som om, at Paulus også brugte den samme model for bøn, når han i Filipperne 4 anmoder de kristne, som er bekymrede, og så siger, men i alle forhold skal jeres ønsker, der har vi det ene ord, komme frem for Gud i bøn, der har I det andet ord, i det I beder og bønfalder under taksigelse, der har vi alle 4 ord brugt. Så det er som om, det var Paulus' vinkel på forskellige slags bøn. Det var hans vinkel på, hvad er bøn, og hvad er vigtigt at få ind. Jeg har en kollega, som engang underviste på en bibelskole, og så skulle han citere Jesus, så sagde han, og her er Jesus så inde på noget af det rigtige. Det synes jeg måske er at tage munden lidt for fuld i fortolkningsretten. Men nu vil jeg gerne gå videre til Jesus og sige, okay, det var Paulus. Hvilke vinkler har Jesus? Jo, sidste uge så vi fadervor som beskrivelse af de attityder og det hjerte, som vi skal have i bøn. Men fadervor er jo også svaret i Lukas 11:1, når disciplerne spørger, herre, hvordan skal vi bede? Så begynder Jesus med fadervor, før han underviser om bøn, og siger, det er den her måde, I skal bede på. I fadervor, så ser jeg 5 former for bøn. Der er sikkert flere. Vi kunne godt dele dem yderligere op. Men det er som om Jesus siger,
jeres bønsliv må have tilbedelse i sig. For det, han siger, vor far, du som er i himlene, hellig blive dit navn. Så vi må have en dimension af vores bønsliv, hvor bøn bare er at tale Guds navn ud. Ære ham for hans godhed, hans nåde, hans barmhjertighed, hans kærlighed, hans hellighed. Og så er vi optaget af, hvem Gud er. Vi er optaget af hans person. Vi takker for Jesus, som kom og gjorde os til Guds børn. Og dernæst, så siger Jesus, så må der være en forbønsdimension også. Bønnen, komme dit rige. Forbønnen om, at Guds sfære må komme i vores liv. Ske din vilje. Vi kunne også kalde det for overgivelsesbøn. Og giv os i dag vores daglige brød. Vores ønskelistebøn. Alle sammen gode dimensioner af bønslivet, som vi kan tage ind. Så er der bekendelse. Bekendelse, hvor vi siger, forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Her har vi muligheden for os at gøre det i 1. Johannes 1:9, taler om at bekende sin synd, så han er trofast og retfærdig og kan tilgive os og rense os for al uretfærdighed. Så bønden må også have en dimension, hvor vi kommer ind og bare udtaler, Herre, jeg har syndet. Herre, jeg har ikke ramt din vilje, når jeg gjorde sådan der og tænkt sådan der. Og nogle gange, så må vi i bøn sige, Helligånd, vil du vise mig med din projektørlampe, hvis der er attityder i mit liv, som ikke har æret Gud, som har bedrøvet Helligånden. David, han bad sådan her, Herre, tilgiv mig selv min ubevidste synd. Bibelen siger sågar, at vi skal bede om tilgivelse for vores religiøse bedste præstationer, for de strækker ikke til i Guds øjne. Har du bekendelse med i dit bønsliv? Jesus taler videre om beskyttelsesbøn. Så ofte så nøjes vi med at bede for øjeblikket, det vi lige står i her nu. Men Jesus siger, at der må være en dimension af vores bønsliv, hvor vi tænker fremad. Bed for i morgen, bed for ugen, der kommer, bed for årene, der kommer. Siger Gud, åh far i himlen, led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde og den onde. En bøn om beskyttelse, en bøn om værn. En bøn, hvor vi ser ind i fremtiden med Gud. Og så taler han videre også om, skal vi se, kan du skifte den? Der, trosproklamation. En bøn, hvor vi bare siger, for dit er rige, magten og æren i evighed, amen. Det handler om at forlade bønnen med perspektivet. Gud er der, jeg er her, han har styr på mit liv. Det er som om det er en resume af al bøn. Hvis du tager den næste også, så tror jeg, hvis du kigger igennem Bibelen, nu har vi set lidt på Paulus og Jesu forskellige former for anbefalinger til os af bønner. Jeg sad lige og prøvede at gå igennem, hvilke andre slags bønner. Og Simon Pasis, som har lavet mine slides til mig, han har så sat dem lidt op med nogle illustrationer her. Og det ser rigtig godt ud. Men du kan godt se, der er for eksempel fællesskabsbøn, hvor vi bare er sammen med Gud. Der er lyttebøn, hvor jeg er stille og bare hører hans stemme. Der er forbøn, hvor jeg bygger bro i bøn til andre. Der er vågebøn, hvor jeg våger og beder med Jesus. Der er bekendelsesbøn. Så skulle der stå tungetale under ilden der, vender vi tilbage til. Takkebøn, lovsang, bibelbøn, hvor jeg bare beder løfter ud til Gud. Eller profetisk oplysbøn, hvor jeg beder for behov, som jeg egentlig ikke selv vidste om, men Gud lægger mig på hjerte. Og så er der bøn i enighed, fællesbøn. Og der er kampbøn eller bindeløsebøn, hvor jeg decideret mærker, så nu skal jeg bruge den autoritet, som vi sang om før, at Jesu navn rummer power, som kan binde mørkets magter. Så min bøn til dig i dag, det er begræns ikke din bøn. Be med alle slags bøn. And pray in the spirit in all occasions with all kinds of prayer. Og det med at bede i ånden, det tror jeg er vigtigt, fordi Helligånden vil hjælpe os til, hvad det er for en type værktøj, vi skal tage op af bøndens værktøjskasse. Det kan være, at du er i en fase lige nu, hvor du skal give mere volumen til tak og lovsang. Det kan være, at du er i en fase, hvor du skal bruge mere tid på forbøn. Måske du skal tage tid til stilhed og bare være lyttende i bøn. Der er forskellige dimensioner i bønnen, og det er afgørende, at vi forstår, at bøn ikke bare er én slags bøn, men der er forskellige slags bøn. Så har jeg lyst til og tage en anden dimension. Begræns ikke din bøn, fordi bøn involverer hele dig. Jeg tror nogle gange, vi tænker på bøn bare som, at jeg taler med Gud. Punktum. Så det er noget med min stemme at gøre. Og her vil jeg gerne
tag dig med ind i den dimension, som Paulus taler om i 1. Thessaloniker brev, hvor han siger sådan her: vær altid glade, bed uophørligt, sig tak under alle forhold, for dette er Guds vilje med jer i Kristus Jesus. Så lige lidt længere nede i samme tekst, så siger han: fredens Gud hellig jer helt og holdent, og bevar fuldt ud jeres ånd og sjæl og læme, lydfri ved hvad herre Jesus Kristi kommer. Som om Paulus, han kobler forståelsen af at bede konstant og takke konstant med forståelsen af, hvilken komplethed vi er som mennesker. Vi har ikke kun kroppen her, vores sener og knogler og muskler og lidt flæsk. Vi har også en sjæl med intellekt og følelser, vilje. Vi har en ånd. Og Paulus, han anbefaler, at vi beder med hele os, helt og holden. Så vi skal ikke begrænse vores bøn. Vi skal bede med ånd, sjæl og læme. Hvordan beder man med sin ånd? Paulus siger sådan her: jeg vil bede med ånden, men jeg vil også bede med forstanden. Jeg vil lovsynge med ånden, men jeg vil også lovsynge med forstanden. Det er som om Paulus siger: jeg vil ikke begrænse bøn til mit intellekt. Jeg henvender mig til universets skaber, den almægtige, allestedsnærværende Gud. Ham kan jeg da ikke bede til med min hjerne alene. Og jeg har lyst til at sige til dig: hvis du begrænser din bøn alene til dit intellekt, altså dine egne formulerede bønner, så mangler du en dimension, som Bibelen, Nye Testamentet taler om, og det er bøn i ånden. Bøn i ånden kalder nogen for Helligåndens sprog. Nogen kalder den for tungetalte græske ord, glossalia. Det er et sprog, som vi får, hvor vi taler hemmeligheder med Gud. Paulus siger, at det opbygger hans indre. Han siger: jeg takker Gud for, at jeg taler mere i tunger end nogen andre. Hvorfor? Det forklarer han her: jeg vil lovsynge med min ånd. Jeg vil også lovsynge med min forstand. Jeg vil bede med min ånd. Jeg vil også bede med min forstand. Bøn i ånden opbygger dit indre. Det er mysterie. Du taler mysterier med Gud. Det er Helligånden, som beder med din ånd til Gud. Du går ligesom udenom din forstand, udenom dit intellekt. Er det ikke rart nok for os, som måske ikke har helt så meget? Og bare kunne bede med underbevidstheden også. Det er en form for bøn, som Paulus siger: I må ikke hindre nogen i at tale i tunger. Men han siger, når jeg er sammen med et fællesskab af troende eller ikke troende, så vil jeg hellere tale 5 ord med min forstand end 10.000 ord i tunger. Hvorfor? Fordi de fatter jo ikke, hvad jeg siger på i tungetalen, som er Helligåndens sprog. Men bare 5 ord, som er bøn, det kan de jo sige ja, amen til, eller som er profetiske ord, så kan de blive opbygget og opmuntret. Så Paulus siger: lad nu være med at begrænse bøn til bare at være det, du kan forstå. Husk, der er et mysteriedimension af dit bønsliv. Og har du ikke oplevet den dimension, så vil jeg sige, at du har noget til gode. Det er en fantastisk dimension at have i sit bønsliv. Hvor tit oplever vi ikke, at vi bare kan mærke, at vi bør være ind for Gud nu, eller vi bør snakke med Jesus, men vi kan simpelthen ikke formulere det selv. Vi kan ikke få det over vores læber. Vi kan ligesom ikke, der er bare en blokering på, og så slå over i Helligåndssproget. Det er helt fantastisk. Det kan jeg virkelig anbefale. Og det er en gave, som Nye Testamentet siger, gives til alle troende. Bøn med sjælen. Mange herinde har en sjæl. Passer du på din sjæl? Du er ikke bare krop, du er en ånd, du er også en sjæl. Når salmisten han beder, så taler han nærmest til sin sjæl. Han siger: min sjæl, pris Herren. Alt i mig skal prise hans hellige navn. Ikke bare ånden, ikke bare, men alt i mig skal prise hans hellige navn. Min sjæl, pris Herren, glem ikke hans velgerninger. Han trækker på hukommelsen. Han siger: jeg vil simpelthen ikke glemme alle de gode ting, han har gjort. Min sjæl, vær nu med i bøn, vær nu med i lovprisen. Sjælen rummer også følelser. Og som kirke, så tror vi meget på at tage følelserne med ind i bønden. Lad være med at tænke, det kan Gud ikke bære at høre. Gud kender dig, som vi var inde på sidste uge. Tag følelserne med ind. Salmisten udøser sit hjerte for Gud. Og her står der: hvorfor er du fortvivlet, min sjæl? Hvorfor skælver du i mig? Vend på Gud. Som om salmisten, han tager sit følelsesliv med ind for Guds ansigt, og så siger han: jeg er angst. Jeg er urolig. Jeg er stresset. Jeg er presset. Hvorfor er du det? Og så bruger han bønnen til at undersøge sig selv.
Et andet sted, så siger han, Herre, rensag mit hjerte. Det er som om, han kan ikke selv altid lige forstå, hvorfor hans følelsesliv er i et brus, og han kan ikke styre sit, og forstå, tolke sit egen følelse, men han tager det ind for Gud i bøn, og så er han der. Og ven, det er bøn. Og vær i dialog med dine følelser ind for Guds ansigt. Og bare tage hele dig med dig ind. Ikke bare pæne dig. Ikke bare dig, som er i kontrol og styret, og, men bare kom. Vræl, hvis du vræler. Grin, hvis du griner. Vær stille, hvis du føler, at du skal være stille. Vær dig ind for Guds ansigt. Hele dig. Dernæst, så taler han om Bibelen også om bøn med kroppen. I en tid, hvor det nye religiøse siger, at vi skal ud af kroppen for at få åndelige oplevelser, så løfter Nytestamentet kroppen op og siger, ved I ikke, at jeres krop er et tempel for Helligånden? 1. Korinther 6. Er det ikke fantastisk? Vi skal ikke gå ind i et tempel et eller andet sted på en adresse i byen. Nej, du er templet. Din krop bor Gud i. Han har taget bolig i dig. Og du får lov til, hvor du er, at være et tempel. Det vil sige, der hvor Gud er, Gud bor. Hvor i Gamle Testamente, så måtte de opsøge templet, og så bad de, vendt mod templet. Men vi har Guds nærvær med os, hvor vi er. Og derfor har bøn også et kropssprog. Man kan sige, at vi tror på ind i kroppen bøn. Vi tror på nærværende bøn. Paulus han slutter det afsnit, vi var inde på før i 1. Timotheus 2:1, med at han siger, jeg vil altså, at mændene alle vegne skal bede med fromt løftede hænder, uden vrede og uden splid. Det var der noget af en formaning. Alle kirkerne, der skal mændene stå fromt, jeg ved ikke, hvordan man står fromt, med løftede hænder, uden vrede, et ord, der også betyder bitterhed, og uden splid. Hvorfor er det vigtigt for Paulus? Skulle det være sådan et show-off? Nej, det er fordi, han vil gerne have, vi får kropsdimensionen med. Vi siger, det er i hvert fald vokset op med, der er kraft i de foldede hænder. Har I hørt den sætning? Der er kraft i de foldede hænder. Vi taler til børnene om at lukke øjnene og folde deres hænder. Det er de to eneste ting, der ikke står i Bibelen om bønnen. Der står ingen steder, de lukkede øjnene. Der står ingen steder, de foldede hænderne. Jeg ved ikke, hvor det kommer fra. Der står, man kan stå op og bede. Man kan sidde ned og bede, som på pinsedag, hvor de alle sad og bad, og så kom Helligånden over. Der står, at man kan falde på sit ansigt, eller man kan knæle. Der står alle mulige forskellige. Jeg tror ikke, vi skal begrænse. Jeg fornemmer, at der er mange også, som går og beder rigtig godt. Det er ikke sådan, du må også godt folde hænder, hvis det hjælper dig. Du må også gerne lukke øjnene. Det er bare vigtigt at forstå, at din krop er en del af din bøn. Og der, hvor jeg har lagt mærke til det, det er, nogle gange kan jeg være selvkritisk, når jeg beder. Fordi så sætter jeg mig for eksempel ind i min stue, og så vil jeg gerne bruge tid på Gud i bøn. Og så kan jeg bare mærke, hold da op, det blev lidt sent i går, nu er jeg træt. Så kan jeg slet ikke koncentrere mig, vel? Og så tænker jeg bagefter, sådan en halv time efter, du er sådan halvblundet lige noget af tiden der, ikke? Hvad skete der? Og så kan jeg være lidt selvkritisk. Det var ikke så god en bøn, eller det var ikke en rigtig bønstid. Jeg tror på, det vil jeg gerne komme frem til, at bønnen starter i det øjeblik, du flytter på dig. Bare det, du bevæger dig ind og siger, nu vil jeg sidde her i mit rum, lukke min dør og være alene med min far i himlen. Jeg har en kollega, der hedder Søren, han kom ind en dag. Så sad hans hustru i sin sofa, eller i deres sofa i stuen. Hun havde sådan taget tæppe om sig. Og så havde hun lavet en god kop te. Og så sad hun med sin bibel, og så kørte der lidt musik i baggrunden. Og så sad hun bare og hyggede sig og bad. Og han fortalte, på et tidspunkt, jeg hørte ham sige det, så siger han, det var som om han sagde, det der, det tæller altså ikke. Det er simpelthen for hyggeligt. Det er ikke bøn, det der. Det er simpelthen, nej, den. Og så måtte han jo bare kende, det er jo også bøn. Bare det der med, hvad hjælper dig? Nogle gange så kan jeg godt lide, når familien er ude af huset, og alle vinduer er lukket, og så kan jeg altså godt sætte lidt decibel på mine bønner, fordi det hjælper mig til at koncentrere mig. Så går jeg rundt, og så beder jeg, og så råber jeg lidt, og så er jeg lidt stille igen, og så tænker jeg, jeg håber, det her glas, det er lydtæt, fordi jeg beder også for min nabo og hans særhed og så. Du beder med din krop, så begræns ikke din bøn. Bøn involverer hele dig. Du kan bede med ånden, du kan bede med sjælen, du kan bede med kroppen. Så
Min udfordring til dig i dag, det er, at du forstår lidt mere om, at bøn er en mangfoldighed. Bøn har flere formater. Bøn har flere dimensioner. Og vores forståelse af bøndens bredde kan hjælpe os med at opdage, hov, er jeg begrænset i mit bønsliv? Er mit bønsliv bare blevet, at jeg nogle gange sætter mig ned, og så ramser jeg op til Gud. Gud, jeg beder for min far, min mor, min søster, min bror og min nabo, hvor han bor. Og så i Jesu navn, amen. Eller har du den der, du kan også bare nogle gange sidde, og så kan tiden løbe fra dig, fordi du bare var stille, og du lyttede. Paulus siger i 2. Korinther brev 12, at han bad om en torn i kødet. Ingen ved, hvad den torn i kødet var. Nogen gætter på, det var noget sygdom. Ingen ved, hvad det var. Men han bad om den torn i kødet, og der står faktisk, en satans engel, som ramte ham, måtte blive taget fra ham. Og der står, tre gange bad jeg. Men så svarede Jesus mig, min nåde er der nok. Så for Paulus så var bøn at bare udøse sit hjerte og sige, Gud, vil du ikke gribe ind? Men det var også at lytte, og Jesus kom igennem med et svar. Jeg har det sådan, jeg tror nogle gange, vi er bedre bedesnakkere end bedelyttere. Og jeg tror måske en del af det, vi skal være ops på for at få bredformat og få bredbånd på vores bøn, og få det boostet og gå fra de 7 megabit til de 42 megabit, det er, at vi bliver mere lyttende i bøn. Og forstår, at kraften i bøn også ligger i stillheden. Det er måske ikke helt uden grund, vi har to ører og en mund. Måske vi skal lytte endnu mere, end vi beder. Snakkende. Og forstå, at lyttebønnen er en del og en vigtig del af bønnen. Skal vi bede sammen? Jesus, jeg beder mig, at du vil tale til det enkelte hjerte. Jeg beder for dem, som er kommet med bøn på hjerte i dag. Og som i virkeligheden har gennemlevet en uge, hvor bøn ikke har fyldt så meget. Men Jesus, vil du komme og bare minde os alle sammen om, at vi altid frimodigt kan træde frem for nådens tron. Så når vi kommer i dag, så kan vi komme som vi er med det der på vores hjerte. Her, vi går ikke bøn til en videnskab, men tak fordi du åbner vores øjne op for de forskellige discipliner, formater af bøn, som findes. Her, så vi ikke bare bliver tiggere hos dig, men vi bliver tilbedere af dig. Så vi ikke kun bliver dem, der snakker, når vi er sammen med dig, men også dem, der er stille i dit nærvær. Så vi ikke kun beder med intellektet, men vi også beder med vores ånd og vores krop. Her, så hele os bliver involveret i bønnen. Her, vi beder om, at du vil booste vores personlige bønsliv over de kommende dage og uger. Og Helligånd, vi beder om, at du ved din indsigt og visdom vil gå ind i vores hjerte og lægge den der længsel og tørst, invitationen fra dig, til at søge dig mere i det skjulte og være sammen med vores himmelske far. Hjælp os, Jesus, til at lære at bede fader vor. Ikke bare bede den som en formelbøn, men som en modelbøn for et balanceret bønsliv, som rummer bønsdiscipliner og bønsformater, som var i dit liv her. Vi beder dig om et rigere bønsliv, et dybere bønsliv, et stærkere bønsliv, et mere omsorgribende bønsliv, et endnu mere glædesfyldt bønsliv, et mere kraftfuldt bønsliv. I Jesu navn her, tal ind i vores hjerter og kald os til at bede som aldrig før. Vi beder dig, Jesus. Vi beder dig, Herre.